Jeg vil gerne vise jer vores sommerhus. Huset ligger ude ved Ringkøbing Fjord. Der er 600 meter ned til Skærven Havn. Huset er lavet i træ, og jeg vil gerne vise jer, hvad det indeholder. Efterfølgende så er der et lille blik rundt omkring her i området, hvad man kan se, når man er her i Skærven. Stuen den er lagt sammen med køkkenet, og den indeholder en udgang til terrassen. Der er brændeovn, tv, sofaer, og så har vi køkkenet med opvaskemaskine, og selvfølgelig også en ovn og køleskab. Inde ved siden af, der er der soveværelse til 2 personer, master bedroom, og der er også gasplads, der hører til det. Går vi ud igen, kommer vi ud i gangen, og herude der finder vi så badeværelset. Og badeværelset det indeholder vaskemaskine, toilet, brus og de faciliteter, som er nødvendige for os at nyde dagene herude. Tilbage der er der 2 soveværelser. Her er en dobbeltseng. Plads til 2. Og det sidste værelse, som er dækket op til en person. Udenfor er der et lille depotrum, som indeholder en større fryser. Der er der plads til fisk ned fra fiskesøen og mad hjemmefra. Går vi ind igen, tager vi en lille gang gennem huset, går ud på terrassen, hvor der er stole og borde, og det er en dejlig lukket terrasse, hvor der er plads til børnene, der ikke løber væk. Udenfor er der hængekøjer, og der er gynger. Oppe i krogen er der liggestole og et lille bord. Op mod skoven ligger vores shelter, som vi er velkommen til at benytte. Og her er en lille skov, og grunden den er 1200 kvadratmeter, hvor der er plads til at spille med bold og lege.